Hvad har vi her, Herluf? Der var en kendt dynehandler, der altid brugte et slogan, der hedder, vi har et rigtig godt tilbud til dig. Det har vi faktisk også her. Vi har den her Adria Adore 522 UP. Og lige for øjeblikket, der har vi en par stykker af dem, hvor vi giver en Truma XT Mover oven i hatten til en værdi af 18.000 kroner. Hvis man ikke synes, man har brug for en mover, så kan man konvertere det til noget andet, et fortelt eller noget i den retning. Men selve vognen, en rigtig lækker vogn med glasfiber sider, glasfiber tag, så noget som haglskader, det er nærmest ikke eksisterende, når vi har et glasfiber tag. Den har en dejlig bred service, eller gaskasselåge henne foran, hvor det er nemt at komme til, og der er masser af plads til gasflasker og andet opbevaring. Jeg vil lige gå indenfor, fordi jeg fik solen i øjnene udenfor, og sådan er det jo, når det er sommer, og heldigvis for det. Den her 522 UP, den er jo kendetegnende ved en lækker rundsædegruppe i fronten. En dejlig bred rundsædegruppe, som er hen ved det her panorama skylight window. Og det har jo både et smukt design og en god funktionalitet. Masser af lys ind ovenfra, og der er selvfølgelig mulighed for at trække myggenet ned eller mørklægningsgardinen. Køkkenet, det er det kendte Smart Kitchen, som Adria har brugt i mange år, og det fungerer ganske, ganske fornuftigt. Bagerst i vognen, der har vi den franske dobbeltseng, hvor der er, man kan hæve hovedgædret individuelt i begge sider. Og i venstre side, der har vi toilet med integreret håndvask i spejlet. Også en fantastisk god løsning. Hvem henvender den her vogn til sig? Jamen, den kunne jo godt henvende sig til det modne ægte par, og så, hvis man har to børn, der vil med, så er der mulighed for opredning henne i fronten. Hvad med den rejsevogn, eller er det en fastlægger? Hvor er den? Nej, jeg vil sige, det er en rejsevogn, fordi den har en længde på omkring 5 meter, og den har en total vægt, som den står her, på 1700 kilo, men der er rent faktisk mulighed for at veje den ned til omkring 1500 kilo. Så der er masser af muligheder til forskellige køretøjer. Den har også det høje køleskab, og det er bestemt også en rigtig god løsning. Det er stærkt vanligt andet at få køleskabet op i mandshøjde. Så når vi taler Adria, så er det jo altid i Adora-serien med en masse standardudstyr. Det vil sige, der er gulvtemperering, der er myggenet større, der er nedsænkning af... Der er ikke nedsænkning af lys. Der er lysdæmper. Der er nogen, der kalder det dæmpning. Ja. Ja. Der er lysdæmpning i de fleste af kilderne, og det gør, at man kan lave en rigtig hyggelig belysning om aftenen. Men prisen på den her vogn, den er 238.000. Hvis man er hurtig, så får man den her mover med. Så kig ind til KG Camping, så er vi klar til at sende jer på sommerferie.